Sommer, solskinsø, fællesskab, kærlighed. Når jeg tænker folkemøde, så ser jeg debatter og diskussioner, politisk engagerede mennesker og en unik mulighed for at blive hørt. Er det ikke, hvad Ungdommens Røde Kors handler om? At være frivillig i Ungdommens Røde Kors er at tage ansvar, at gøre en forskel og vide, hvornår man skal råbe op. Ligegyldigt om man er frivillig i en lektiecafé i Jylland, en ferielejr på Fyn eller på et asylcenter på Sjælland, står vi samlet om ét mål: at tale de udsatte børn og unges sag. Nogle gange har jeg lyst til at skrige mine frustrationer ud. Hvorfor bliver der kun talt og talt, men ikke handlet? Men hvis ingen andre vil, så må vi jo gøre det. Og hvor er det bedre at komme ud med sine frustrationer end direkte til de politikere og beslutningstagere, der har ansvaret? Eksamenslæsningen må vente, for den her chance vil jeg simpelthen ikke gå glip af. På folkemødet tager vi sammen styringen og sætter kursen. Vi skal skabe opmærksomhed og sætte børn og unges vilkår på dagsordenen. Og vi skal gøre det med overskud og humor. Hvem har sagt, det ikke kan være sjovt at hjælpe andre? Forestil jer det. Den 13. juni går 100 Ungdommens Røde Kors frivillige i land på Bornholm. Med ét mål for øje. At blive hørt. Og vi har brug for din stemme. Så hvad venter du på? Skal vi komme afsted?